Sådan der, let's rock. Er du klar? Den var god. Den var god. Nice. Den er høj. Den var nok meget opad. Men også god, tror jeg. Skal jeg holde den? Ja, jeg prøver at se. Det var en lidt sjov ting, det der. Den blev også høj. Men hvis den trækker helt op igennem. Bang! Det er ikke det mest forfærdelige sted at ligge deroppe. Okay. Jo. Jeg er ikke helt dum. Nej. Den blev sluppet lidt for tidligt. Men det endte faktisk så godt som vi lige kunne. Så kommer en ny destroyer frem. Det er godt for den, at jeg kastede. Jeg kastede en anden væk, så skal der ny til. Ej, den går langt ud. Ej, den blev sluppet tidligt. Men du ligger ikke så godt deroppe. Nej. Den fik lige lidt for meget hejs. Satans. Det var ellers god. Er du tilfreds? Nej! Nå. Men deroverfra synes jeg, at Og det hej er på det. Der er et hul her. Ja. Den blev lige lidt for bred. Ja. Det er rigtig, Den går i. rigtig dårlig Den film. går i. Ej. Hvis den ikke var blevet stoppet. Det var ikke nyttigt, det der træ. Nej, men den havde chancen. Kaster du? Nå, ja. Kamera slår 10 8. Ja, sådan det var. Tak til Kim for at finde den her i Skibil. Hvad er det for en disk? Det er Hexel Sottel der. Ikke et dumt kast heller. God den der. Ej, altså drenge, hvad fanden laver I? Der var lige til noget. Ja, den er tændt, men... Nej! Bare starte Shit, det er... Ej, det er lækkert. Flot. Satans. Ja. Den der vil jeg gerne lige have væk. Hvis bare man måtte det. Det er også en utrolig wide lens.
at den kan få ham med der. Det var godt træ. Bounce, mand. En lille smule tidligt, den takker ned. Ja. Den kom bare generelt for langt ud af. Ja. Den kommer også langt ud af der. Den kommer med meget vinkel ind. Og den kom lidt tættere på. Ja, det gjorde den. Det var en her. Ja, man lader den bare rulle. Okay, vi satser den. Den blev lige prøvet nok. Den er god da. Ja, det er ganske fornuftigt. Ja, den skulle bare lige have været lidt mere tight, så var det faktisk rigtigt. Det var fandme et tidligt træ. Kling! Det. Jeg blev. Hvis ikke den høje gren havde sat. Kom udenom. Klods. Det var da ikke de allerførste træ. Klods. For helvede. Yes. Okay. Ja. Flot. Sådan. Det er højt. Yes. Fairway. Jeg får dem til at flyve fint i dag, men min vinkel ud af hånden er ikke så god. Hvad siger her, fordi så tror du, at han bare skal stå stille her. Ja. Du kommer langt nok til at... Jamen det er der, jeg gerne vil hen, fordi det er 100% det, jeg spiller efter. Ja. Det er at komme hen til, at jeg kan lægge ned mod birdien. Var det også det, Lars han spillede efter? Hvis jeg går baghånden, så sker der nemlig også det der. Nu ligger jeg bare godt til næste kast, ikke? Nu skal I bare vente og se. Ja! Den fik mange meter. What? Jeg var lige ved at gå i. Fuck, det var tæt på.
Ja, men det var også den rigtige linje her. Ja. Flot spillet, Lars. Safe. Jeg har en birdie, og alt andet har været par. Det er fandme godt. Så, men hvis jeg kan få det samme nu, så tæller den som en birdie. Ja, det gør det. Ej, det er så tæt på at være så godt. Men ved du hvad, jeg tror derfra har jeg muligheden Ja, for at ned til par. en scooper eller et eller andet sjovt. Hvad vælger du? Fuse. Fuser. Det synes jeg er en dårlig idé. Okay. Nej, Det er jo sgu meget flot. det var en god idé. Den kommer godt nok ikke tilbage. Men igen, det er stadigvæk ikke helt... Altså, Det er et godt bud. Godt bud også. Ja, den er der. Den sidder i. skal jeg komme først? Ja, hvis du er klar, så kan du tænke over, hvad jeg skal have. Jeg skal lige have... Lige lidt mere vinkel på. Lidt mere vinkel på, så er den der. Et rull. Det er dejligt. Hold kæft, mand. Det var fedt, den lige rullede der. Godt pot. Kom igen. Lillefinger. Bogey på den her, det er ingen katastrofe. Ja. Expected. Woo! Siger det til Lars, du tager noget mere over stabil. Ja. Men for helvede, jeg vil bare ikke have birdies i dag. Hvad sker der? Den sætter. Vi vil have par. Ja. Se her, der er der lige lidt for meget exposure på den. Er det sådan en god blanding af, at du starter i mørket og så kommer ud mod lys? Men der filmede jo for KJ. Og der vil jeg sige, det her hul snakker vi om. Jeg kommer her. Du kommer her. Om høje, eller hvad? Ja, til DM der. Ja. Og det her, det er svært at filme i ordentligt lys. Sådan. Ja, Eksemplarisk. dejligt. Kom ned. Den kom ned i myreturen.
Nej. Hold kæft, den skal godt. Cut roll. Så en 6 herinde. Også med en OB. Ja. Flot. Nu kan jeg lige... Du er klar, ja. Gode meter. Gode meter. Så får vi et enkelt godt kast. Det er flot kast, Lars. Skole eksempel. Den røg over stien, og det var bare sådan. Når den ligger mod den. Ej! Ej! Ikke dum, ikke dum. Ja, ja. Gør du det. Den er allerede i gang, tror jeg. Lige sådan lidt special effects her. Floppy, ellers så er det tæt på en god linje. Men jeg vil vinde, jeg vil ikke. Så gør det. Så går jeg efter. nødt til at gå efter Igle. Så gør det. Den bliver skubbet af vinden. Der satser vi på, at den når at blive grebet et eller andet på vej nedad. Jeg tror faktisk, den ligger okay der. Altså, hvis jeg er i live, så har jeg jo til at kaste spyt op. Ups. Fuck, det kan godt. Lyt. Nu må vi ned og kigge. Jeg tror, den er i vandet. Nej. Ja, nok ikke birdie runner, det der.